Hej med jer. I dag vil jeg fortælle jer lidt om jordbær. Nu skal I bare se her. Det er nemlig sådan, at jordbær det er en af de planter, som det er super nemt at dyrke, selvom man ikke har ret meget plads. Bare se her. Det er en krukke, som jeg har købt i et plantecenter. Den har 6 små kummer, som kommer ud her på siden af den, samtidig med, at der er nogle her. Der er et hul her for oven også til jordbærplanter. Og det vil sige, at vi har faktisk 9 jordbærplanter i den her krukke. Og der er jo væltende fyldt med jordbær, som I kan se. Men hvis nu, at man ikke har lyst til at tage ud og bruge godt 300 kroner på sådan en fin krukke her, eller man ikke har bil, så man kan hente den, eller alle de der andre ting, der kan være i vejen, så kan man faktisk også gøre det lettere. Prøv at komme her hen. Man kan nemlig faktisk bare tage en helt almindelig gulvspand. Og nu er det en meget grim spand, jeg har her, fordi at det er den, jeg bruger til at vaske gulv med. Så derfor vil jeg ikke skære rigtigt i den. Men det, man kan gøre, det er, at man kan tage sin gulvspand. Man kan købe ind i et byggemarked, for eksempel som er grå. Og så kan man få fat i en stor, stærk mand med en stor kniv, som så skærer ud her på kanten. Efter det der mærke, som I kan se lige her. Når det er skåret ud, så skal man ikke vippe det ned med det samme. Man skal putte jord i. Man skal gøre jorden godt våd og klemme den lidt sammen, så det ikke vælter ud. Og så kan man ellers trykke ned på det der lille runde mærke der, så der bliver en åbning. Så kan man sætte jordbær der. Og det gør ikke noget, de hænger sådan lidt horisontalt. Det kan de sagtens klare. Så det er en nem måde at dyrke jordbær på, hvis man ikke har ret meget plads og ikke har ret mange penge.